For helvede, Erik! Inden for 10 meter, så siger man bang. Det gør pisseondt. Og det her, det er så heller ikke i orden. Det er jeg fandme ked af, drenge. Hey, drenge, prøv lige at vente på mig en gang. Tja, Erik. Nogle gange kan det måske godt gøre lidt naller. Prøv lige at vente på Erik. Men du kan jo egentlig gøre, hvad du vil. Det er jo din skov. Hede Danmark. Vi planter din skov.